Elefantmanden er et værk, som er blevet til i mange forskellige udseender. Både gennem David Lynch's udgave, men også Broadways udgave. I vores version af Elefantmanden møder vi en helt normal mand, som alle kigger på som unormal, og som prøver at leve sit liv som et helt almindeligt menneske, men som flokken prøver at gøre fremmed, og som skubber ham mere og mere ud i og gør mere og mere deformeret. Så det vi ser er en ganske normal mand, men alle andre ser den her vandskabning. Så på mange måder handler den om, hvordan frigør man fra andres blik og skaber sit eget blik på verden. Ikke lade sig styre af, hvordan andre ser en, men finder sin egen stemme.